Arbejde kommer sgu i første række, vil jeg sige. Altså, og det er ikke for at være en fedterøv eller noget, men jeg føler virkelig, at den her uddannelse, den vil ændre hele mit liv. Jeg vil sige, at jeg er meget rolig. Jeg er ikke sådan en stressende, hysterisk, Albertslund-type, der bare altså, vil have ret eller noget. Jeg vil bare godt lære ting. Så jeg har det med at lade være med at sige noget eller brokke mig. Men hvis der er noget, jeg lærer på skolen, eller hvis jeg har et spørgsmål om noget, så er jeg selvfølgelig ikke bange for at spørge. Og det er det, så jeg håber, at jeg går sammen med en svend, der simpelthen bare kan forklare mig de forskellige ting og sådan noget. Der er jeg mere sådan en vinduemand, synes jeg. At det, og guld kan jeg også rigtig godt lide. Og tagarbejde er bare fantastisk, synes jeg. Der er meget det samme. Det er sådan noget, jeg tror, det er det, jeg er bedst til, fordi så er jeg inde i den der rytme. Der bare, så kører jeg bare, ikke også? Altså, jeg kommer op lige meget hvad. Der er simpelthen ikke noget der. Jeg har jo haft læreplads i Hillerød. Og hvis de siger, at jeg skal være i firmaet kl. 7, så står jeg der, altså, så står jeg der med glæde 10 minutter af 7. Altså, jeg har jo noget at kæmpe for at få den færdig, jo. Altså, jeg har været i gang i 2 år nu, jo. Så hvorfor ikke blive færdig? Altså, jeg har en mor, der ikke har en uddannelse. Og vi har levet et hårdt liv. Så jeg vil tage den færdig lige meget hvad. Altså, jeg vil gå igennem alt for det. Det er også derfor, jeg håber, at jeg får en ny læreplads, der bare... Hvor jeg bare kan sparke røv, altså. Jeg synes, det er fedt at bare være tømmer.